Hej Kai. Tillykke med fødselsdagen. Kai, jeg ikke kan være med til din fødselsdag. Både mig og Desmond Tutu er ked af, at vi ikke kan komme. For Desmonds vedkommende, der er det anden gang, at han misser en stor fødselsdag. Hey, kan du fortælle Kai, hvem Desmond er? Nå, men Kai, jeg er ked af, at jeg ikke kan være her, men jeg er i Frankrig. Desmond er i Afrika, men jeg er i Frankrig. Som du kan se, Kai, så er jeg i Frankrig. Og Kai, det der Kai, det er en fransk hotdog. En fransk hotdog, Kai. Pepe, kan du fortælle Kai, hvad hotdog er på dansk? Jamen Kai, jeg har skrevet en sang til dig. Jeg er ked af, at jeg ikke kan komme og synge den, men jeg glæder mig meget til at gøre det her. Det er sådan online, hedder det. Online, jeg synger. Jeg står nede i Frankrig og synger nu her, mens du kan se det på skærmen direkte på nettet. Det er noget, Peppe har hjulpet mig med. Og Kai, den sang, jeg gerne vil synge, det er den, som vi plejer at synge, når vi holder fødselsdag. Den gamle Beatles-sang, du ved, den her med, vi har lejrbål her. Og der er jeg skrevet på vers til dig, Kai. Og nu kan jeg ikke synge med jo, fordi, som vi plejer at gøre, men jeg synger den selv. Det er også mig, der har guitaren. Nu kommer en Kai. Der er et par vers, og jeg glæder mig meget til det. Kommer det første, og så kommer det andet, og så er der hen af, ikke, Kai? Det er i dag, han fylder år, og med det korte hår. 50'ens 20 år han når. Utrolig, ja, som tiden går. Jeg vender lige papir, Kai. Så lige en vers. Det handler om. Der er din kone, Kai. Radiatoren er hvid. Hele høren lyd så blid. Lille Kai står på el. Du kan bare gøre det selv. Store Kai og lille Kai hænger der og siger hej. Kai han kom ind fra bølgen blå. Nu helt uden bukser på. Du drikker øl og så lidt vin. All other drinks er også fin. Sækken den er blevet stor. Monstro en badevold der bor. Til fodbold blev du aldrig god. Sælger nu i stedet en sko. Sportsligt set var du et flop. Men til Mosel du er i top. Høns du selv har haft som dreng. Mod den gamle var du streng. Der er lige en lille pause, Kai. Jeg skal lige se.
Der er lige en lille pause, Kai. Hønsehuset på hans led, mens du på den gule glæde. Og så kommer lige sådan et for at opretholde en god stemning. Kai kommer lige vers, kammeratskabsvers. Vi dig har kendt i mange år, fra dig man altid støtte får, som ven og kammerat, du altid er parat. Tillykke Kai, og fortsat god dag. Og Kai, bare for god ordens skyld, så er jeg med i gaven. Men jeg har ikke lige kontanter på mig, så jeg tænkte, hvis det er i orden med dig, om du så lige kan lægge ud, så kan vi altid afregne. Er det godt, Kai? Fortsat god dag, og til Helle, det er godt holdt ud. Hej.